Goddag, det er Finn Rosenkilde fra Hvepse-eksperten. Her kan du se, hvordan man finder ud af, hvor myrerne kommer fra. Man lægger et stykke pergamentpapir med en god klat dansk honning, endelig ikke udenlandsk honning, da der er giftstoffer i det. Og så kommer myrerne og henter honningen og laver det, der hedder en myresti. Og når man følger myrernes vandring, så kan man faktisk følge dem. Hvor er det, de vandrer henad? Og man kan se, at de vandrer op langs skabet. Og hele vejen op på skabet og vandrer derop. Og følger man så myrernes færd hele vejen hen fra skabet her, så kan man se, at de munder ud herover. Og man kan faktisk se dem op på toppen af kaklerne, der vandrer de. Og hvor det så lige de kommer ned hen, det er lige her. Her har de lavet en myresti. Hvis vi nu kigger ind i vinduet, åbner lige vinduet, kigger op, hvor de kommer henne, så kan man se, at de vandrer, kommer derop fra hjørnet af, venstre hjørne, og går ned og kommer ud der. Og så kommer de ud i det fri, lige præcis der. Og det her Arnested er, og det her man kan nøjes med at bekæmpe.